Inden valget i juni og til valget i juni, der sendte en masse danskere et rigtig kraftigt signal til Christiansborg. Vi vil have en grøn forandring. Så mange af os var rigtig skuffede, da vi så, at Mogens Jensen var ude og udtale, at han ikke vil reducere kødproduktionen. At reducere kødproduktionen, det er centralt for den her grønne forandring. Og IPCC, de påpeger, at selv hvis vi laver alle andre initiativer, så kan vi ikke nå den her reduktion, hvis ikke vi ændrer vores fødevarer. Nogle af os tænkte måske, at det er ligesom Mette Frederiksen, der havde sådan en fortalelse, da hun var til kongres med svineavnerne. Vi tænkte måske, det var noget af det samme, men det her det er altså blevet cementeret med ansættelsen af Søren Andersen, som er pressechef i Landbrug og Fødevare. For at det kan lade sig gøre at oprette den her griseproduktion i et land, som virkelig ønsker en grøn forandring, der kræver det spænd og det kræver tilrettelæggelse. De unge mennesker er på gaden i 10.000 vis. De har strejket fra skoler, de har blokeret gaderne. De vil ikke finde sig i, at vi fortsat ødelægger naturen. Så derfor skal der bruges en rigtig stærk mand til det. Og ind bliver der hyret pressechefen i Landbrug og Fødevare. Fødevareministeriet i Danmark er endnu en gang ikke til for os danskere, men til for at servicere griseindustrien.